Den her bil er meget speciel. Det er en Toyota Yaris GMN. Det er en bil, der kun er bygget i ganske, ganske få eksemplarer, og en af dem sidder vi altså bag rattet i øjeblikket. Den skal vi ud og køre i om et øjeblik på det her sted, som også er meget specielt. Det er nemlig starten på den afsluttende power stage i Rally España, Rally Catalunya, Costa Brava. Og prøven, den kører vi selvfølgelig ikke, som om at det var en rallybil. Det kan vi ikke, fordi det er offentlig vej. Det her, det finder faktisk sted optagelsen et par dage før, at prøven den indgår i rallyet. Men vi skal altså ud og prøve at køre i den i den her bil. Og det er heller ikke nogen VRC-bil med 400 hestekræfter. Den her, den har godt at vælte halve, men det rækker også, ikke mindst til mine kørefærdigheder. Over ved min højre side, der sidder Flemming fra Jysk Fynske Medier, og han får så lov til at guide mig igennem den her prøve. Jeg har ikke tænkt mig at fortælle særlig meget om bilen, fordi jeg skal prøve at koncentrere mig. Jeg har slet ikke prøvet den før overhovedet. Ja, bilen har jeg, men ikke den her prøve. Så jeg ved ikke, hvordan vejen ser ud foran. Det finder vi ud af sammen. Så lad os se at komme afsted. Jeg kan da godt her undervejs lige fortælle en lille smule om det, jeg gerne vil opleve ved at køre den her prøve. Den her bil er nemlig næsten det tætteste, man kan komme på en VRC-bil. Og noget af det, som der jo altså udmærker den, det er, at den har en temmelig spændstig affjedring, for nu at sige det mildt. Men den er ikke ekstrem ukomfortabel. Det er nok, godt nok lidt ukomfortabel at køre her i øjeblikket, men det er altså mere fordi vejen simpelthen er hullet. Den her del af rallyet er jo et asfaltrally. Og det er også en slags asfalt, det vi kører på, men den kunne altså godt trænge til at blive renoveret en lille smule. Men så ville det nok ikke være så sjovt og ikke være så udfordrende. Og det er jo altså en del af det at køre et rally, det er jo altså udfordringen. Og som sagt, så kommer der jo altså en gang imellem modkørende biler, og jeg mener også, der er et sted undervejs på prøven, at vi skal gøre stop, fuldt stop. Så hvis I sidder og tager tid på, hvor hurtigt jeg kører i forhold til rallybilerne, det skal I slet ikke gøre. For det første er jeg en tøsdreng. Jeg vil heller ikke sende den her bil ud over en vejkant, så jeg bremser altså meget, meget tidligere, end man vil gøre med rallybilerne. Og det der med at køre sidelæns, hvilket i øvrigt er lidt svært, fordi den her bil har jo ikke firehjulstræk, den har tohjulstræk, er heller ikke nogen option her. Allerhøjst så hopper den lidt fra en ujævnhed til en anden en gang imellem. Og ujævnt er der altså nogle steder, det må man sige. Der er det specielle. Ja, nu har vi ovenikøbet en lastvogn foran. Kan vidst, hvor lang tid vi kommer til at hænge efter ham, inden vi kan komme forbi. Se, det var min undskyldning for ikke at kunne køre så hurtigt, som rallybilerne gør. Giver han plads, måske? Han er ikke meget for det. Det kan være, at han også vil prøve at køre rally. Det ved man jo ikke rigtigt. Kan vidst, om jeg kan køre fra en lastbil. Det gør så ikke så forfærdeligt meget, fordi lige præcis den her sektion, som I kan se, der kommer vi ind i nærheden af en lille by. Og det er altså ikke afspærret vej lige i øjeblikket. Det er et par dage inden, at selve rallyet finder sted. Men I kan se, at der er sådan en afspærring ude omkring. I kan se de der markeringer. Og så må det være her, der er fuld stop. Og der skal vi til højre, ikke sandt, Flemming? Jo, det er rigtigt. Hvis han bliver holdende længere tid der, så spoler jeg altså i filmen. Så, man skal aldrig blande sig i ham førerens opgave. Må godt vise vejen. Og se, så blev asfalten jo noget bedre. Så vi har sådan cirka 13 km tilbage på den her prøve, kan jeg regne ud. Men ikke mindst det her sted her, som jo altså er beboet. I kan se, der er fodgængere og sådan noget. Der skal man selvfølgelig køre ordentligt, så det gør vi.
Man skal altid køre efter forholdene. Nu skal jeg hoste en gang. Hold jer for ørerne. Hvis der var et hul i lyden, så var det fordi, det blev for voldsomt. Så det må I så finde jer i. Det kan også være, jeg lige spolede hen over det. Men sådan er det jo, når jeg laver de her live-optagelser. Så en gang imellem, så får man en kriller i halsen. Sådan er det. Jeg har ikke nogen hosteknap her, jeg kan trykke på. Ifølge vejrudsigten, så når regnlighed kommer igennem, så skulle det faktisk være regnvejr. Og så kan de her veje godt nok være temmelig glatte i øjeblikket, give de meget godt vejgreb. Men situationen er jo den, at hver gang man kører hen over et bump, så bliver bilen sådan lige en anelse lettere. Sådan den letter ikke rigtigt, men den bliver lettere, og dermed så mister den altså også vejgreb et øjeblik. Og der skal man passe en lille smule på, at man ikke mister så meget vejgreb, så bilen den kører et andet sted hen, der hvor man gerne vil have den til at køre. Men jeg kan da allerede nu konstatere, at det er en meget alsidig bil, Toyota de har bygget. Det er en specialbil. Den er altså kun lavet i ganske få eksemplarer. Og det er en fornøjelse at få mulighed for at køre sådan en slags hastighedsprøve, eller hvad vi skal kalde det, når den ikke er afspærret i en bil som denne her. Den kører fabelagtigt godt. Noget af det, den især gør, det er, at den styrer ekstremt præcis. Den er faktisk meget let at køre.
Noget af det, der er altid vigtigt, at man forholder sig til, når man kører på sådan nogle veje som dem her, også hvis man kører frisk, nu vil jeg ikke råde alderen værd til at ligge og køre frisk, som jeg gør i øjeblikket, men det er, at man skal hele tiden forholde sig til, hvor godt vejgrebet det er. For et øjeblik siden, der kørte vi hen over noget rødt på vejen, som jeg egentlig ikke ved, hvad var, men jeg gætter på, at det er noget grus eller sådan noget lignende, der er blevet kørt ind på vejen. Og i samme øjeblik, man kører hen over det, så bliver ens vejgreb reduceret temmelig meget. Og hvis ikke man lige spotter og siger, hov, der er altså et eller andet der, så husker man, og ikke husker at få bremset ned, inden man faktisk rammer det der punkt, hvor det der grus, eller hvad det nu er for noget, det ligger, så kan man altså komme rigtig galt afsted. Det er jo nogle fabelagtige veje, de har hernede i Spanien, og jeg kan godt forstå, at man lægger et rally som den næstsidste VM-afdeling, netop på veje som dem, vi oplever her. Men hvis man kører her som almindelig turist, ja, man kan godt få lidt sjov ud af at komme lidt hurtigt igennem kurverne, men man skal altså passe på. Det er offentlig vej, og man skal ikke køre over evne. Og der er en ting, der er meget vigtigt, det er i de situationer, hvor man ikke kan overskue, hvordan svinget ser ud, om der kommer nogen modkørende, så gælder det altså om mindst at blive inde i sin egen vognbane. Hvis der så kommer en, som har tænkt sig at køre ind i den vognbane, som i det tilfælde jeg kører i, nå ja, så må man jo se på, hvordan man løser den situation. Men det skal i hvert fald ikke være i det her tilfælde mig, der foranlediger et uheld ved at ligge og køre rundt over i den modgående vejbane et sted, hvor jeg ikke kan se, at den er fri. Så her kan man godt lige skære. Igen lige lidt grus på vejen. Og det hjælper altså ikke at vente med at bremse, til man er oven i gruset. Og så får man ikke så meget ud af det. Igen grus. Når rallybilerne de kommer forbi, de har væsentligt flere hestekræfter, de accelererer voldsomt meget mere end denne her kan, og den er endda i sig selv temmelig hurtig. De kører så meget hurtigere, så de har så meget kortere tid til at forholde sig til de der skiftende vejgreb. Og skal reagere på det. Ikke bare sådan, at de i virkeligheden har kortere tid til at reagere, men de kører altså også hurtigere, så de skal bremse bilen mere ned. Indrømmet, de har bedre dæk på, end der er på denne her. Det er nu jo ikke dårligt, det de hjul, som denne her kører på. Men der er jo nogle fysiske grænser, dem kan man ligesom ikke rigtig overskride. I hvert fald så havner man et sted, hvor man ikke har lyst til at havne. Og en bil som denne her, det gælder jo alle andre personbiler, har jo ikke styrtbøjler og alle de andre sikkerhedsforanstaltninger, som man har i en almindelig bil. Ja, denne her, den har det, men i en rallybil, det var det, jeg forsøgte på at sige. I en rallybil, der er man godt klædt på, men der ikke er bag i en rallybil. Fordi der sidder man fast i en 5-punktssele. I denne her, den har bare en almindelig 3-punktssele. 5-punktsselen betyder, at man kan rulle rundt med bilen, uden at man falder ud af den. Man bliver simpelthen bare hængende med hovedet nedad. Det er så ikke særlig morsomt, men lad nu det være.
køres rejligt, så er det en god idé, at fodgængerne bliver ude i, på den anden side af rabatten og ikke går rundt ude på asfalten. Men det er helt naturligt, at man møder det, når man kører på en offentlig vej. Og det skal man altså også have respekt til. En fordel, der er ved sådan en bil her, i modsætning til de fleste serieproducerede personbiler, det er, at den er lige så god til at reagere. Hvis føreren i øvrigt kan finde ud af at reagere i forhold til det, man møder med den, så er den faktisk meget, meget god til at for eksempel undvige og køre andre steder hen, end der, hvor man lige havde tænkt sig. Eksempelvis, hvis der kommer en varebil imod en, eller en hestevogn, eller hvad man nu kan finde på at præsentere turisterne for i det her område. Og her er vi jo altså begrænset af en fartbegrænsning. Der er faktisk visse steder, hvor vi sagtens kan passere fartbegrænsningen, hvis vi vil det. Og så skal vi til venstre, kan jeg forstå på det. Og er det så sådan, at prøven den er slut, når vi når hen til det fulde stop, Flemming? Ja. Godt. Jamen, det var jo ligesom at køre en powerstage i Rally Catalunya. Og så kører vi til venstre, alle de mennesker, jeg siger tak til jer, der har kørt med. Nyd nu rejligheden, når det finder sted, eller se tilbage på det, eller næste år, når det bliver kørt igen. Sjovt er det i hvert fald. Og bilen, fænomenal.